andet eksperiment, I skal udføre, handler om massefylde. Vi skal undersøge massefylden af en væske. Vi har en teori, der siger, at massen er lig med massefylden gange volumen. Så det er vores teori, som vi vil undersøge. Hvordan gør vi så det? Ja, vi tager en vægt. Vi tager et bæger, hvor vi kan aflæse volumen. Det monterer vi på vægten, og vi tarerer vægten. Nu siger vægten så 0. Vi laver vores tabel, og vi skal have sammenhørende værdier af masse i gram og volumen i kubikcentimeter. Så den første, vi aflæser, det er, at massen er 0, når der ikke er noget væske i det her. Den næste, vi så gør, er, at vi hælder en lille smule væske i, og vi aflæser nu. Nu har jeg 10 ml, 10 kubikcentimeter eller 10 ml, og den vejer 10 gram. Og jeg fortsætter, hælder lidt ekstra vand i, og så foretager jeg min næste aflæsning. Ligesom i første eksperiment skal vi nu lave en grafisk afbildning af de data, vi har indsamlet. Så vi laver en graf. Vi har massen op ad anden aksen, den afsætter vi i gram. Og vi har volumen i kubikcentimeter ud af første aksen. Jeg sætter det første punkt af, 0,0. Det næste, det var så 10,10. Og jeg har nu to punkter. I skal naturligvis lave flere, og I laver så bedste rette linje af de punkter, som I har indtegnet. I skal så bestemme hældningskoefficienten. Det betyder, I tager et eller andet punkt på linjen, og så måler I, hvor langt der er her i volumen, og I måler, hvor langt der er her i masse. Så dividerer I det tal, I har her, med det tal, I har her, og I finder så hældningskoefficienten. Hældningskoefficienten er så lige med den massefylde, vi har fundet i det her eksperiment. Vi ser igen, at det, at vi får et lineært forløb, det vil bekræfte, at teorien er rigtig, og vi kan samtidig bestemme massefylden ved at finde hældningskoefficienten. Det kan I gøre på et ternepapir, I kan gøre det i T-Interactive, eller I kan lave det i Excel. Jeg skal nok hjælpe jer med det.